Vi starter med at logge ind på vores salgsapp med vores Face ID. Har man ikke Face ID, så kan man også bruge en adgangskode. Så kan vi ind og vælge, hvad for en kunde, som vi gerne vil handle for. I det her tilfælde bliver det Billund Lufthavn. Og så kan vi gå ind under de produkter, de skal have. Og her er det Sønderborg Gin. Det bliver også noget absint, noget Lafroigt, og selvfølgelig også noget Dompagnon til de rejsende gæster, de har i lufthavnen. Efter vi har lavet den her indkøbsordre til dem, eller salgsordre, så går vi ind i kurven og afstemmer, at det er det her, de skal have. Så trykker vi på Sheet to Checkout, og når vi gør det, så kan vi faktisk komme ind og så sætte en anden leveringsadresse på, hvis det er, de ønsker den leveret til et andet sted. Så kan vi sætte leveringsdatoen på. Vi kan markere ordren til, at den er klar til at blive pakket, altså at lære dem at gå i gang med det samme. Så kan vi sætte en reference på, hvis man nu har en person i virksomheden, som skal stå på selve forsendelsen. Og så kan vi også sætte en kommentar på selve ordren i forhold til, hvis det er en hasteordre, eller om det er bare en ordre, der leveres som normalt. Og når man trykker submit order og ser det grønne flueben, så får de en ordrebekræftelse lige med det samme bagefter. Nu tager vi lige et eksempel på, hvordan det her det kunne se ud i praksis. Så vi åbner vores app op. Den her tablet har ikke Face ID, så derfor bruger vi en adgangskode. Og så får vi altså en forside frem her, hvor man har mulighed for at uploade de fantastiske billeder, man har af sine produkter. For eksempel fra sin leverandør med de brands, man har. Og der kan man også bruge produkterne til ligesom eller den her forside til at klikke ind på produkter, så man kan bruge det som en kategorimenu. Vi går ind og vælger vores kunde igen. Vi tager eksemplet med Billund Lufthavn, hvor vi faktisk kan se de sidste leverede ordre, med hvor mange antal de har taget, og også med priser og datoer. Vi går ind og vælger alkohol igen, fordi det er det, den her virksomhed sælger til Billund Lufthavn. Og vi tager nogle af de samme produkter igen, Sønderborg Gin. Vi spejser lige tingene op og tager noget Skanderborg Rødhus også. Og så tager vi selvfølgelig noget absint. Og så tænker jeg lige, at vi går ned og finder noget champagne også. Her vælger vi Dompagnon igen, og så prøver vi lige at spejse tingene lidt op med en Jeeper champagne. Undervurderet champagne, den er fantastisk. Og så går vi videre til vores kurv, hvor vi igen trykker Proceed to Checkout. Efter vi selvfølgelig har afstemt med kunden, at det her det er det, de skal have. Og så går vi ind og sætter leveringsdatoen på. Og det kan være, at vi også skulle have noget reference på igen. Og den her app her, den kører selvfølgelig også offline, så hvis man ikke har internet, der hvor man står med kunden, så vil den automatisk sende ordren videre, lige så snart det er, at den har forbindelse til internet. Når I ser det grønne flueben, så kommer der igen en ordrebekræftelse til kunden, og læreren ved, at de skal begynde at pakke.